Optager. Ja, det gør jeg. Okay. Så, nu husker jeg lige at gøre det her på kamera. her. Okay, det er okay. Hvad for en skal vi tage? Kan jeg stadig rumme den her, vel? Nej. Okay. Den her. Ja, det bliver den her. Kan man lige... Der er musik. Jeg tager evigt åbent den her. Kom så. Giv mig noget godt. Well, rap fra Dolph. Tusind tak, Dolph. Den er jeg super, super, super glad for, den her. Jeg kan faktisk meget godt lide. Den tror jeg, da jeg tager på. Den kan jeg meget godt lide. Så skal jeg huske herind. Jeg skal også sådan der. Og det læser på Twitter, det er noget med en snemand. Man skulle et eller andet. Man skulle hide i snemænd i forskellige matches. Okay. Jeg kan se, der er kommet en ny Star Wars shop her. Ja, okay. Det er ikke noget, jeg gider, det her er det. Nej. Nej, det er ikke lige mig, tænker jeg. Men i dag kan man se det her. Nu skal jeg lige når noget solo, kan man se det der. Ja, her måske. Kan man gifte på dem her? Det står ikke nogen steder. Okay. Nå, der er kommet stinkgranater. Det er den der daily ting. Som daily våben, der er unlocket. Lad os se, hvor mange gange her. Hvor er det der? Der. Og jeg kan bruge i to matches. Okay. Den lader mig. Den er jeg på den, Ufi. Det kommer jeg måske til. Der er en, der joiner mig, tror jeg. Cool. Hello, mate. Ja. Sniper. Og så er det, okay, der er en eller anden, der har fået et våben. Hvor fanden er en eller anden, der er et skur? Jeg bruger bare alle matchene. Og 50 match tilbage. Jeg kan ikke se mit inventory. Hvorfor kan jeg ikke se mit inventory? Jeg havde en harpun til at skyde igennem, men jeg kan ikke se mit inventory. Hvorfor kan jeg det? Det er lort. Hot. Hvor er hot hen? Ja, jo. Det er mig. Er det? Hvor fanden var det slået fra? Det var mærkeligt. No hood challenge. What? Så kunne jeg sgu da skudt igen. Jeg havde en harpun åbenbart. Det havde jeg ikke set. Og han tager fall damage. Øj, det kunne han godt lige have gjort. Gjorde han ikke? Du skulle have first. Jeg er ikke lavet vas. Jeg skal bare have en kant. Ej, så kunne jeg jo... Prøv at se det, jeg byggede derude. Kan man også se det? Nej. Vi landede 3 mand. Jeg fik 700 mand. Det var 700 matchene. Jeg brugte dem bare alle sammen på at komme væk fra den anden land. Langt væk og fik en burst. Ham der gingerbread der. Kan vi ikke lige bande ham? Vote kick, kan vi... Han ødelægger mig. Altså, det går du også altid ved fundok, kan man sige. Jeg gør det bare altid ved alle. Ja, der er det. Jeg vil bare gerne... Ja, tak mate. Det er et fucking fuck øjeblik. Jeg kan jo snige ud af en helt anden, og jeg ved ikke, hvorhenne. Vent, kan jeg ikke lige sidde og miste dig her? Eller kommer han op bag mig, når han der? Jeg kan ikke se ham. Men nu... det er lort. Han er inde i huset bag... Jo. Er der to fingre i husen? Så kører jeg boost. Lol. Vidste du godt, det ikke var sundt at stikke sin penis ind i udstødningsrøret på en bus? Det tror jeg godt. Er det nok... Det siger det sig selv. Men kun på en bus, selvfølgelig. Ja, jeg må godt på en bil. Der er en knaller eller andet, det er okay. Tank. Eller for dig en trætter. Åh, hold kæft. Det har du gjort før, Gønne. Det ved du. Ja, simpelthen. Jeg har siddet i en traktor før, jeg har aldrig kørt i. Og så har jeg aldrig prøvet traktor-træk. Nej, jeg har heller aldrig været til det. Nej, det er sådan noget, det har du været til. Ja, det er sådan, sådan på skolen, sådan nogle skoleting, som gange, så var det sådan noget traktor-træk. Det var meget hyggeligt. Altså, jeg har set det på tv, det ser ret sådan... Ja, det er hyggeligt nok. Det er sjovt ud. Det ligner også, der er sådan en pissegod stemning, faktisk. Ja, det er det også. Der er jo ikke nogen tabere der. Alle er jo tabere i forvejen. Oh my god. Eller alle er jyder, men det er jo... Det... Altså nu skal passe på. Lige tag det roligt der. Optager du? Ja, det gør jeg.
Okay, jeg fortryder intet af det, jeg har sagt. Wow. Og der er stings her. Der er en klog for os. Er det? Ja, han løber op af huset. Og der? Han er skrællet. Første skud var et ding. Åh, oh, han er hvid. Han er meget hvid. Han er knocked. Goodbye. Deleted. Ned. Eat. Det er mig, der... Jeg hopper engang ud. Så når han dodge den trap der, selvfølgelig gør han det. Frosted Flurry. Hun, det er da en sød lille sløj, hun har på røven, det skal gøre. Nej, det er slet ikke mærket. Der er Eyes on Her West. Ja. Meget godt lige den der. Den tror jeg skal lige købe. Jeg kan meget godt lide den der blå effekt der. Nej, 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 nej. Hvis du går over i modsen, du kommer til at købe den 100%. Og det bliver så irriterende. Noget du har set? Det er hvad? I over i, hvad hedder det, emotes, en ny, der er kommet. Nå. Ej, og du kommer til at købe den, og den er så, og jeg tror, den bliver meget irriterende, hvis du har den. På 1 HP, mate. Åh, de er rigtig holdt, der var. Åh, clean. You took his head right off. Ja. Nej, nu er fint. You took his head right off. Nu er fint, nu er fint. Du købte den. Det var godt, det var klar. Åh, det så jeg ikke. Så langt så jeg ikke. Okay, den er fed så. Jeg troede bare, den store spillede det der hele tiden. Han lavede en lille dab. Jeg var en dab-collector. Ja, ja, ja. Det er det. Altså, er det dab? Kan man kalde det dab? Det ved jeg ikke. Jeg synes, man kan kalde det dab. Ja, så er det lige for, du skal have den, jo. Vi skal også ud, så jeg skal have et andet backbank på. Det passer slet ikke sammen. Det kan du sige. Hvorfor har du ikke den der på numsen? Wait! Jeg er blevet scammet, der er en blå tag her. Oh shit! Var det bagfra? Ja, det var sgu! Nej, jeg kan ikke engang kravle ned! Åh, oh, mand! Du kunne lige dø, om du vil. Tak. Jeg er bare lige kanten igen her, fordi han var en kant. Jeg smadrer ham ellers! Oh my god. Ej, det var selvfølgelig det. Ej, jeg skal have et andet backblink på, der passer. Det matcher slet ikke nu. Prøv lige at tage ikke noget backblink på, så kan være, at sløjfen kommer. Ja, det gør den. Og hvad hvis jeg tager sådan en lille backblink på? Det er et lille eksperiment, det her. Alle backblinks hjerner den, tror jeg. Bam! Det kan være, det bliver det nye med det her skin. Det kan være, at hentyder til, at der kommer botblinks i fremtiden. Det er... Nå ja. Det kommer også en hale og sådan noget. Ja, ja. Det er skide godt. Nå, okay, jeg tænkte, du fik om den anden. Okay, nej. Nej. Det skal jeg slet ikke noget af. Åh, yes. Eller har bare så meget liv. Hold lige foran os. Nej! Det er umiddelbart det bedste, vi nogensinde gjorde. Hvorfor kunne jeg ikke finde ham? Nice. I det ved jeg ikke. Der var så skudt et andet sted fra, var det ikke det? Altså, jeg snipede på det, du hørte. Nå, det kan godt være, det var det, ja. Jeg bliver sværet. Ja, han er, ja, præcis, han er low. Det står ikke cool. Det er faktisk sneaky nok, det der. Ej, det er flot spillet, kønne. Men jeg tror måske, de kan se dig. Hun er sniped, nej. Ui, ja. Ja, han prøver at rest derovre dog. Skyd. Der er ikke... Fuck, jeg blev et andet hold, der fødte sig. Det er sgu heldigt. Men du får lige et par flopper, det er en sløbfisk. Men der kommer nogen her. Det. Men det er udenfra, ikke? Jo, men det kommer ind. Det er lige meget, hvis de spammer sådan der. Ja. Yeah. Gjorde de ikke sådan sprayer på én gang? Ja, yeah, ikke rigtig godt noget her. Ja. Yeah. Der var ikke meget at gøre der. Han tog bare kort.
Hvem gør det der? Han døde os selv. Jamen, hvem gør det der? Oh my god. Jeg har et stort skål til you. Det vil jeg gerne. For you. Jeg skal search ammo boxes som en daily challenge. Ja, der er ikke nogen keys der helt er. Jeg tror jeg slipper en AR for en stunk granat. Oh. Har du en harpoon egentlig? Nej. Nå, for ellers er der en punk lige der. Du må kigge. Lol. Fuck are you? Can only prevent e-box game. Simpelthen. Det er kun nu, fordi jeg kan det. Du kan godt være en pro-kone. Jeg løb med pikkekniven, hvad snakker du? Du pikkekniven frem, jeg kunne høre. Fuck, du hoppede der. Du glitchede igennem! Lol. How? Okay. Kan du ved, at jeg bare er en glitcher? Ja, simpelthen. Man skal prøve at drille dig, så køre lidt over netledningen. Så gider jeg det ikke. Det er sådan en refleks, du lige bakker over i netledningen, og så vil du ikke ramme det alligevel. Fuck, jeg nødder. Ramte den i en 80. Det var sådan en vold. Nå, bare vende over mig, vold. Han er op. Hvordan er gødet ham her? Det forstår jeg ikke. Der er en ramt 150. Og hvordan fanden kom... Jeg forstår ingenting i den fight der. Jeg skulle til at sige, det er en aggressiv wrist, hvis du begynder at... Der er en bandy gun. Ja, yeah, I know. Åh. Der er en mere. Bandy gun. Løb! Run! Eat! Du så... Oh. Den lød lidt som om, man ville have ramt sig selv. Ej. Ah, jeg skulle bruge en bandage mere, for jeg vidste, at jeg var one-shot til den der. Jeg kan mat. Okay, toxic player. Kommer der third party og en med 10 HP. Der er en, der skyder efter mig fra en anden zipline. Okay. Sådan lidt en cunt, vil jeg sige, men... Kan jeg tage et svær med? Jamen, jeg har. Jeg fandt en kasse også. Fair enough. Skal jeg ikke gøre det, jo. Det er jo fjollet, vel? Det. Så vil jeg finde det grønne svær. Nej, det vil jeg ikke. Der er nogen, der skyder efter mig igen. Hvad fanden sker der? Eat it. Skal jeg vel ikke samle det op? Det er jo det, jeg har lyst til. Ej! Er det ham der igen? Er den samme, der kun har en farme stadig? Jeg har kraftedet med ham igen. Hvor er han henne? Han er nede ved dig. Jeg går ud til ham. Der var blokeret med hans lysvær. Ja. Hvad skal han have lov til? Nej, arch enemy. Er folk i den her... Hvordan? Dommer. How do heck does that not hit? How do heck does that not hit? How do heck? Der er en herinde. Ikke sådan en snibbold. Au. Get host. Og så skød jeg bare lige hans loot ned. Nå, det var ham. Han var gået sådan rundt om. Okay. Nikki. Ninja man. Og jeg kan bare smadre dem alle sammen på en gang, føler jeg. Lol, har du læst navnet på det her sted her? Hvad? Dirty Dogs? Nej, det lyder lidt for... Nej, det her landmark her, den her fryser. Rum her. Oh, prøv at lægge ud, og så gå lidt hen til den igen. Lol. Okay, Kenny, det skal virkelig være lol nu. Ah, det passer godt til, det ligger i dirty, kan man sige. Ja, fint her. Og så ud ind igen. Står ned i venstre hjørne. Wow. Anal beats. Simpelthen, og så ligger det dirty, det er frækt. Og lige ved at flyve i den første lastbil, jeg så, det var ikke at bruge. Det havde ikke været at bruge den ordentligt. Nej, ikke umiddelbart. Er der ikke et bål her sted? Ellers kan du lige vende, så kommer jeg op med min flopper. Okay. Ikke jeg lige her imens. Okay. Okay. Medkit, kom så. Nej. Kønne, du er nok død. Der er en lama her! Jamen, hvis jeg skal have flopper først. Så løb mod mig! Okay. Giv mig lige noget. Der er ikke noget healing der. Kom. Nej, okay der. Ej. Ej. Klædt ikke tæt på. Hvordan så du den der lame?
Jeg så du ikke, den lagde fordi jeg løb op, længere over nord. Nej, bålet er brugt. Jeg offer mig. Kom her. Ja, du fik også træet derovre. Jeg kom til start. Jeg troede, ja. Det er fint, jeg har en flok. This is very scuffed. Men det er dem her, vi vinder, kønne. Det er faktisk rigtigt. Ja, jeg er lige lidt, jeg er der snart. Okay, jeg skal nå ind, men der er et bål i pladsen. Ja, som vi lige akkurat kan nå at tage, og så... Jeg er nødt til at skal poppe et medkit nu, altså der. Ja, det gør du bare. Nu så skal jeg kravle... Fuck! Og der er nogen der, der er nogen oppe på Doghouse. I ser os ikke. Og så nå ned i pladsen og bruge respawn... Nej, det skal jeg vi... løber en over Vestos, han sidder der og kigger. Vestos? Vestos. Han... Øj, hvis jeg havde den sniper der, det havde været easy kill. Ja, ja. Jeg skal bare lige prøve at løbe om, uden han kommuniserer os. Der er to mand. Det var tak til Sinistra, at jeg døde der faktisk. Ja, jeg tog lige her. Jeg tror måske, de har set dig. Det er noget fuck. Ja, lidt. Nej. Men han laser. Den anden er, han er ramt rigtig meget. Med den der. Han har trap. Han er ikke HP. Han er nok. Men han løber ud syd. Han er ikke mere skjold. Oh fuck. Oh shit, op ham også. Ja. Det... Blæv mig! På den måde kommer i zonen på det her. Ja, det er nok også meget langt. Jeg har ikke fået killet på... Jeg tror ikke, at man står og racer derude. Gør han det? Jamen, så gør han jo lige. Nej, han nokkede ham. Jo, det er nokkede den anden. What? Ja, så har han prøvet at race ham. Han har prøvet at race, ja. Det er... voldsomt. Ja, de er døde. Ja, du fik dem også der begge to. Og vi skal bare direkte modsat igen. Ja, det er pæske. Jeg reloader lige den der. Jeg skal finde ud af det. Han nok. Nice. Åh, floppers. Lækker. Jeg kan lægge en, men det er stadig bedre. Det er stadig 50 HP. Det er det. I can do this all night long. Men hvorfor var der en, der skød med en shotgun? Er de ikke på hold sammen? Jo, jeg tror bare, det var et uheld. Et uheld? Han er en af ramt 25, han prøver lidt på vej opad. Ja, han bliver sgu ned nu. Nice. Og den anden er hernede. Lige under mig, han er nok. Nice. Lidt. Kønne, det er dem her, vi vinder. Det er du kaldte den godt, det gjorde du altså. Det er... ja. Der får du dem i julestemning, det gør jeg ikke rigtig. Nej, det er... Jeg dabbede måske også lige i virkeligheden. Det... jeg tror aldrig, jeg dabbede sådan rigtig. Ja, det er godt. Ja, Scuff Gamings equal wins. Skide godt. Jeg tror det var på rehab. Ja, det er sgu ikke i dag. Jeg tror faktisk, han løber mod dig. Det gør han også. Jeg popper lige. Han prøver at give et mod over. Ja, han er knocked. Så jeg tænker... Jeg prøver en mode og eldans her. Jeg tænker, jeg bygger dig inden. Lige racer dig, og så... Ja, du skal eat mig i hvert fald. Fuck. Fucking hell. Ja, det er nødt til at lige at vente lidt her. Just. Det får jeg ikke lov til. Kommer et andet hold. Fordi why not? Jeg matcher det, drenge. Og her er shotgun. Der er en god en. Han har 1 HP. Han har 6 HP. Hvorfor kommer der 3 hold? Oh my god. Altså, du har set stikgranater én gang. Og du nåede ikke bruge dem, og jeg har ikke set dem overhovedet. Jeg har set dem, hvad hedder det, blive brugt. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvor vil du lande, kønne? Vil du lande Misty? Vil du lande Sløby? Vil du lande Læsty? Misty. Du vil lande det hele? Okay. Jeg vil lande Misty. Vi lander. Vi lander hver for sig, så. Det er nok. Han har skjoldt den anden. Jeg føler nogle gange, at traps, de er så langsomt til at gå af. Ja, nogle gange, så er det bare sige. Han samler ham op. Han samler ham op. Han giver. Han samler ham op. Og han samler ham op. Okay. Oh, der er en, der løber over ved bålet nu. Ja, der er en vind til. Tager han det? Nej. Nej. Ej, jeg troede, han shotgun i det slot. Jeg havde ikke nogen shotgun overhovedet. Altså, den ene er ramt 105. Han er nok. 105 på den sidste. Han er ikke healet, tror jeg. Jeg har et medkit til dig.
Der er 6, der er 6, der sidder og spækker mig, what the fuck. Nu er der kun 4. Tid til Robinsons ekspeditions tredje øre. Hey. Der var ikke en eneste... Den ene har en laser, den ene har 1 HP. Ja, men altså, jeg havde selv 1 HP. Den anden den kommer hernede. Den er også. Den anden kommer også. Jeg har ikke ramt det, jeg ved ikke, hvad det er. Det er hans væg alle sammen. Du gør ham bare gennem. Jeg rammer ham 101, han har fuld HP. Ja, det er jo lidt. Det er en sikker sejr. Dirty, dirty. Dirty, dirty. Are you dirty, dirty? Lander vi i analkammeret. Du kan godt få den i analkammeret, hvis ja. Det er. Jeg kan huske, det hedder der med ice og sådan noget der med anal i ordet, og så... Jeg kan ikke huske, det hedder. Joink! Jeg ramte ham en gang med en ære. Det der er udmærket. Ja. Jeg ramte ham så også 2 gange med den der. Det ved jeg godt, det er derfor jeg... Jeg ramte 105. Det er mit joint, så. No scope ham. Det gør jeg ikke. Ej! Hey, jeg lod dig joint kampen, men det gad du ikke rigtigt. Jeg magtede det ikke, John. Okay. Vi slår fiskene hurtigt. Ja. Au. Han er skaldet. Han er alene? Han er løbet for dig. Because I do not have the life to live alone. Og det er fordi, du bliver totalt utålmodig. Eller ikke utålmodig, du bliver sådan helt... Hvad skal jeg? Hvad skal jeg have? Jeg tog ikke zone damage gønne. Nej, det er rigtigt. Ej, vi er inde her. Okay, vi er inde her. Så kan det være, så kan det være lige meget. Du er lige til lavt her. Gønne, det synes jeg er tøset af dig, det her. Det er faktisk rigtigt. Ej, hvor er der, du skyder derovre øst os? Ja. Og de har gemt deres, de der. Ja. Der var jeg sgu ikke så formodet, det må jeg. Nej. Wait, han er... Han er ikke tøft. Det var jeg ked af det her. Han har healing. Slop os, tak. Han havde vel også noget våben, jeg kunne løbe. Ja, du, hvis du skynder dig. Ja. Åh, det er dit der. Åh, okay. Nå, det er ja. Hvor han ikke kunne ramme, for det er... Og en lige her ved mig. Der er væggen. Nej, men der er en lige nord for os, men jeg har en til væg. Det panikker altid, hvis man sætter en trap. Ja, det er sjovt. De begynder altid at blive helt vildt. Oh shit. Du bygger op, og jeg bygger ned. Ja, og for... Jeg sætter væk. Ja, jeg skal lige... Vi plejer at prøve. Skal vi bare trykke os? Nej, det ved jeg. Bygger I, drengen? Oh my god, så lad det være. Jeg går lige lidt længere den her vej. Jeg sidder bare og svinger min mus. Ja, jeg sidder i en køve nu. Hvad har du af mats? Det gjorde jeg også lige før. Hvad har du af mats? Jeg har stadig meget. Jeg har 400. Jeg er bare fanget herovre. Au. Prøv at hjælpe. Ja. Jeg har 2 floppers. Det kan du godt gøre, altså. Så beholder du bare begge 2. Ja. Bondings? Jeg havde de fighter. Skal vi bare begynde at rive lortet ned? Det kan vi egentlig gøre. Bare på, at vi ikke kommer ud af storm. Ej, jeg tror, det er connectet. Også smidt op af. Det er connectet for ja, meget. Det er connectet over det hele, ja. Men det kan være, at de bliver bange. Jeg tvivler på, at de får et skud på os af det. Jeg har et medkit også. Nu sidder jeg lige ud i stormen. Så jeg tror vi skal bygge af her. Vi er nødt til at, hvis vi skal vinde hele op, så jeg skal poppe. Ja, men så går jeg op og prøver at give dem damage. Nej. Ja, okay. Så gør det. Hvis du alligevel bare skal sidde og... Ja. Nu så jeg lige skal tage et... Take damage her. Sådan. Det er skuffet nu. Hvornår skal jeg begynde? Det skal jeg nu. Nej.
Hvad er nu? Okay, så går jeg lige hurtigt på en lille mission. Okay. Så jeg lige kan nå. Ej, det kan jeg ikke. De er to, mand. Ja, hvis de bare har flopper, så havde de vundet. Ja, jeg tror det... Det havde de ikke. Jeg tror sgu ikke, de har mig. Scuff Gaming, Nufi! Oh, jeg gæt. Hvorfor er det det, vi altid vil? Dab! Da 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 da